Jeg hedder Maja, og jeg er psykolog i Ung Terapi. I den her korte video, der vil jeg tale lidt om, hvordan du booker online, og nogle forskellige tanker omkring det. Det første, jeg vil snakke om, det er tidspunktet for samtalen. Det lyder banalt, men husk nu at sørge for, når du booker, at så kan du på det tidspunkt. Du kan godt booke om, men det er bare rigtig ærgerligt, særligt når det er, at du for eksempel finder ud af det lidt for sent. Så er måske alle de gode tider taget. Særligt hvis det er 48 timer før, mindre end 48 timer før, så afkræver vi et afløsningsgebyr, hvis man aflyser sin samtale. Så sørg for at kunne. Og så husk at sætte god tid af før samtalen, så du kan komme og slappe af, sætte dig i vores fine venteværelse, tage en kop kaffe. Og tid efter samtalen, så du ikke har lagt planer lige op af, så du skal alt muligt. At være til en samtale kan være følelsesmæssigt krævende, og det er ikke sikkert, at du har lyst til at tale med så mange, eller der skal ske alt muligt. Så husk at gøre dig nogle tanker omkring det. Husk din kalender med ind til psykologen, så I kan få bygget en ny samtale, for det gør det hele meget mere nemt og overskueligt for alle at finde ud af. Skal du booke et klippekort, eller skal du booke en enkelt samtale? Jeg plejer at have en tommelfingerregel, der hedder, at hvis du ved, at du skal i psykologforløb, så book et klippekort. Og det er simpelthen fordi, at det er både meget mere økonomisk for dig, men det skaber også rigtig meget mere ro på en samtale. Det giver både dig en sådan følelse af, okay, vi har nogle gange, vi kan arbejde i, og sådan, der er ikke så meget stress over det her, og psykologen har også mere mulighed for at tilrettelægge et forløb sammen med dig. Det kan man selvfølgelig godt i enkelte samtaler, når man køber med enkeltevis, men det er ikke lige så overskueligt på samme måde. Hvis du derimod ikke er helt sikker på, om en psykolog kan hjælpe dig, eller om der vil være kemi, eller om det i det hele taget er noget for dig at komme, så start med en enkelt samtale og sæt tiden an derfra. Skal du betale på forhånd eller ej? Det er også en mulighed, vi har. Hvis du har muligheden for det, så vil jeg altid sige, at det er en rigtig god idé at betale på forhånd. Og det er det simpelthen fordi, at det giver dig en sikkerhed for, at du vil stå ved din beslutning, at du rent faktisk vil møde op. Det her med at have betalt på forhånd, det skaber altså en garanti for dig selv, at du starter med at gøre noget godt for dig selv og komme i det her forløb.